solid academic background, you know, by this year, and involved in a Ugandan NGO called Ms. Kivunuka has built links to a lot of organizations around the world, among them Nordic My name is, you have now seen, Ruth Chiwanuka. Can you say Chiwanuka? Very good. I'm from Uganda, and it is in Africa. Are you aware it is in Africa? Yes. Can you see it on the world map? You do? Oh, you are very bright. I head this organization, and I've worked for many years. And it is the climate which makes Europe look the way it is. So the seasons are different in Uganda, the seasons are different in Scandinavia, isn't it? We don't have winter at all, but you have winter. And because I fear winter, I already put in very many things inside. And you can see some of them, and there are many others. Because if it turns cold, I don't want to die in Denmark. Are we anywhere? Are we? No. No? Yes, what's to read? It is very simple. You can read. Yeah? And not just read. Yeah? And not just read. Blah. Blah. No, let me just read here. Yeah, hold this, Yeah, please, you are wonderful. Just read. It's for fun. You just read. Stand up. I'm a very cheap. Everyone can afford buying me. Yeah. No, it is this one. He said this one. Go on. I can pollute you to death. Yeah? so why don't you replace me with a small solar lamp? This one. At $80. Yeah? Only Yeah. Yo? So, no more kerosene, so be healthier and wealthier. A clap! Det er ikke landlige, for I kan se den her rødder.
være fremtidens flydende brændstof til flyvemaskiner. Så vil det bare vælte ud over det hele. Og så er det selvfølgelig velsmagende. Hvis man forestiller sig, at man på 1 hektar, hvor der er lunhed, nu går vi væk fra Danmark, men der er lun, så vi går ned til Sydspanien, og der er lun helt over rundt, så dyrker man dem her, det er det, vi forestiller, i transparente rum, og hver dag tager vi funktionerne væk. Så tog vi beslutningen at gå til Michigan og få viden om, hvordan man byggede underground house. Det er, hvis I sådan lige kigger lidt skråt bagved her, så kan I se, at der er bakker og sådan en anden smuk natur. Og det er sådan en bakke, vi gravede ud, støbte hele huset, 57 kvadratmeter, og lavede. Og det er der, som vi så i Wilson den dag, der man puttede alt det flydende i, cirka 300 tons, nej, 350 tons om dagen, kører vi ind. Det er hver eneste dag, der pumper vi cirka 350 kubikmeter videre over tanken. Det står herude bagved. Og der kommer ind og bliver varmt op til 70 grader. Og der skal stå ved 70 grader i en time. Det vil sige, at vi pasteuriserer den gylde, der kommer ind på anlægget. Så tænker man godt nok til, hvorfor hunden pasteuriserer den. Det skal ikke bruges til at føde eller hvad. Men det er simpelthen for at slå de der sygdoms bier i hjælp, som eventuelt kunne være i det. Nej, hvor fanden er det? Nej. Det er sådan set det bedste, at fortælle om nu, det er, at vi opsætter vores brand fra motoren her på motoren. Der er en valg, der er stoppet nu, hvis vi vil lave det derude. Men det er, når vores udstød, det kommer op på overhovedet op på 450 grader, så går det lige den første røg, vi ser her. Og der går det så ungdomsgas på den ene side og vand på den anden side. Og så overfører vi brandet der. Hvad lugter det? Det er ammoniak. Det er ren ammoniak. Men det der er jo det her, fordi nu præcis så står man og gør det her. Og det, I skal tænke ved, at vi skal høre efter om. Alt det her, det er jo et pasteuriseret. Det er jo et fuldstændigt, det er jo et gennem den brønder, der er. Så det er jo princippet og rent det her. Der er ingen syge, fordi det er folk, der kan handle, som det er folk, der er igen. Så det er princippet og rent. Men det, der indeholder, det er faktisk per tons, der er næsten omkring 10 kilo kvælstof per tons i det her. Så jeg kan sige, at det her, så i have, så er man godt kørt. Det giver altså noget godt. Kommer her. Men det er ikke, men som sagt, vi bruger det her til at blande op med spagnum. Til at give gødning i spagnum. Så der er ingen gødning, fordi det er 10.000 volt generat. Og den laver vi så bare en spagnum efter sin vindrum. Det er jo det, der er en generator. Det er en generator.